Hej, her vil jeg gerne vise jer og lære jer et til trick. Ja. Vi kalder det double lift. Det er et af de nemme begyndertrick. Er I klar? Starter, når jeg skal lige have toppen, ned væk fra toppen. Det er de der benhængende pakninger. Starter selvfølgelig med at blande den. Så vi tager den bare lige en til gangen, så tror jeg ikke smadrer. Og så tager vi den her. Okay, så gør vi sådan her. Okay, er I klar? Så begynder vi. Hjertebunden, den lægger vi på toppen. Så tager vi det øverste kort, putter den ind i midten, gør man sådan der, eller knipser, og så er den der i bunden. Nu vil jeg lære jer det. I stedet for at tage et kort, så tager man 2 kort op. Så denne gang er det en hjertedronning. Der er 2 kort her. Så tager man hjertedronning, putter den på toppen, men det er jo hjertebunden vi tager, fordi jeg tog 2 kort og putter den i. Så kan du gøre hvad du vil, knipse eller sådan der som jeg gjorde, eller slå på den. Det er så lige meget, hvor vil den altid være der. Tak fordi I så med, og håber I ser med i næste video.